burde vi nok alle sammen gøre, men der skal også lov til festen. Så vi håber, I har en god fest! Yeah! Det har vi! Det er også en varm fest! Og den kan blive varmere endnu, fordi en gang i 1957, det kan vi alle sammen godt huske, 1958. Jeg var 17 år, og jeg kan huske, at den plade, den kom ud. Der var en fyr med nogle briller. Der så sådan lidt piget ud, men det gjorde det godt. Så I ved nok, hvem det er. Ja, der er en, der siger det her. Buddy Holly, den er nemlig rigtigt. Skal vi lige tage en til, før vi holder en pause? Okay.
Så kunne det være rart, hvis der er nogen flere, der har lyst til at danse, så er det lige min sidste energi, inden man kan komme ned og sidde igen. Fordi nu skal vi have, jeg tror vi tager en, let's work together, og skal vi lige ud og work together. Ja, vi skal have noget gammel heat. Og vi tager lige en lille pause!